Så optager vi en Dizzy Guide igen, hvor det var fucking Torben med den, der optog den sidst. Så lige hurtigt tager jeg ud her og finder mine ressourcer. Godt. Så skal vi tale om Dizzy. Dizzy er en setup zoner, hvilket betyder, at hun er en zoner, hvilket betyder, at hun gerne vil holde dig langt væk fra sig. Det betyder, at hun kan ramme dig herudefra og holde dig væk med stor afstand med forskellige angreb. Hun har 2 angreb, eller mechanics, hun har, der er vigtige for karakteren at bruge. Vi har Frozen. Når du er Frozen, extender du modstanders blockstun. Det er ligesom normalt blockstun, men de kan bare ikke. Det er bare meget extended, og du har tid til at løbe ud. Nu er sikker på, at du også kan wrap Frozen. Nej, kan du ikke. Og du har dit Ice Fork. Du blokker her. Prøv at se. Så er det normale movement. Du flyver rundt. Men du stopper med det samme. Med Ice Floor op. Holder du en movement kørende. Du er på is. Og din modstander har også. Og der er også mange implications for din modstander. På grund af, at Ice Floor stopper kun det. Stopper ikke dit movement og gør dit movement bedre, men det gør din modstanders meget værre. Så det er Ice Floor. Så det er Kai's movement. Meget langsom startup. Hans backdash er normalt, men frem for hans normale movement, hvor der er super rundt. Der er også andre ting til det, som hans mange angreb med sliding momentum flyver meget kort frem for her normalt. Så det er dine 2 specielle mechanics, der er Dizzy unikke. Floor er meget vigtig i mange matchups, så det er godt at vide, hvornår man skal lære at bruge det. Nå. Lad os gå over dine knapper. Du har dine kick-knapper. Din 5K er meget god poke, meget sikker, og rigtig god reward på hit. Og du har din 2K, den er mindre, men den stopper rigtig mange karakterer, der er mere stoppy approaches for at løbe ind i hovedet på dig. Så kan du ramme dem med 2K. Det er en meget low risk pokes. Der er ikke så meget risiko bare for at whiff dem, eller at bare kaste dem ud. Så de er gode at spille rundt med. Så er der 2D, dit sweep. Det er dit follow-up. Det er også et meget godt. Det er lidt langsomt, men for dens klasse er det meget fint. Det er rigtig høj reward med, med at du får lov til at sætte projektil op. Eller wings. Og det er også en rigtig god måde at stoppe din modstander for at tjekke din modstanders approach. Så har vi 5 år. Meget lang, meget aktivt poke. En kæmpe distrent. Så det er kun til der, hvor den er tykkest på animationen, at de skal blive ramt. Den er lidt langsom, og den er meget svær, og meget nem at gå under, hvis du for eksempel karakterer som... Hvis jeg laver den så her på den. Recording settings. Så lidt. Og vent. Så. Så hvis man kan se her. Det er noget tydeligt. Kan man nemt komme under det. Eller 6p igennem det, hvis det er. Men udover det er det meget godt. Meget stort, meget aktivt, og du kan converte det ind i dit IK. Så det 2S. Mindre, meget sikkert. Og det er også en smule disjointed. Og det er en rigtig måde god knap frem for, hvor 2K er mere til specifikke ting. Det her siger, lad være med at løbe ind på mig. Du kan bruge det til, at de kommer ikke til at løbe ind på dig nu, og du er sikker. Det er meget hurtigere i forhold til de 2D, men det er mindre. Her kan du se, det rammer. Rewarden er baseret på, hvor tæt du er på. Hvor er du tæt på? Får du bang, bang. Ikke engang. Nej, det gør du ikke engang. Og det her er det eneste reward, du får, eller hvad faktisk.
Så ikke sindssygt høj reward. Men det er meget vigtigt at bruge til, karakterer, der løber ind på dig uden distrance. Så hvis karakterer rigtig godt lige at løbe ind på dig sådan her med en kick-knap, så tjekker det her dem rigtig godt. Frem for hvor det her kan blive ramt af kick-knappen herudefra. Og så har vi sidste. Bang. Michael sværd. Og kaste en modstander helt væk. Det er også hvad du kan bruge din angreb ind i. Så det kan for eksempel være bang bang eller bang. Der er 5H, der vil jeg nævne. Hvis vi lige starter recordingen igen. Jeg er rimelig sikker på, at det her ikke er specielt nemt at hoppe under. Ja, det kan du ikke hoppe under. Og der er rigtig god reward kit med at du får freeze på. Så lige så går din knapper igen. Det er at tjekke din modstanders approach. 2K, 2S og 2D. Og 5K, 5S og 5H. 5H stopper din modstanders approach. Det her til at kaste dem ud for at tjekke deres range. Og 5K kan løbe ind med og lave for eksempel en dagger efter. Så det er de normals. Og nu er spørgsmålet, hvad gør du, hvis din modstander hopper? Du har 2 forskellige muligheder. Du har... få lidt mere range på her. Så. Du kan fx bruge dagger til at få move, hvis du sætter os op tidligt, eller sector pick. Du kan få rigtig høj reward på 6p rent faktisk, hvis du kan noget at lægge mærke til det. Det er lidt svært, men det er noget, man gør. Fine. Så ja, det er den måde for at gå luften på. 6p. En knap for at holde dig sikker. Eller du kan bruge dagger, hvis du ved, at de hopper tidligt. Det er lidt meget svært at reagere til. Og hvis de er tæt på, virker det ikke. Men det er en vigtig mulighed at vide. Så det er hvad de gør, hvis de hopper i hovedet på dig. Nå, nu er der et vigtigere spørgsmål. Hvordan holder du modstanderen ude? Så her. For en position service. Der. Har du dine muligheder her. Du har fisk. Det kan du gøre på kvartsikkel tilbage kick og kvartsikkel tilbage punch. Punch er høj, kick er lav. Det tager meget lang tid til at sætte op, men hvis du har pladsen til det, kan det være rigtig godt. På grund af, at de hjælper med at sætte ting op som din jump dust, hvilket er sol, går kun, fylder ud. Det er forskelligt fra karakter til karakter, om de kan løbe under den, men de fleste kan ikke. Du har Michael. Rigtig stort check. Meget stort, det er det højeste reward, du kan få på hit af dine pokes. Jeg rammer det her ordentligt. Og så har du Ice Floor op efter. Og så har du det vigtigere en. Ice Pillar. Den kan du hoppe over. Men, og du har 2 versioner. Du har S for tæt på, og H for langt væk. Udover det, så er der lige herudefra. Tjekker de ikke, men efter herfra, så plejer de at ramme baseret autocorrecter dem til rigtig høj reward. Du får Ice Field op, og det er den main måde at sætte Ice Field op ved at klikke. Bare tjekke fremad heavy, og så fremad igen. Så heavy, fremad heavy, eller slash, fremad slash. Og det er hvad du bruger dem til. Det er fint nok, hvis det er blokket. Og sætte Ice Field op, gør det svært for modstanderne at løbe ind. At de kan gøre noget ved det. Så har du daggeren igen. Den er også rigtig god til bare at ud. Hvor den også rigtig meget pressure. Meget hurtig, og den fjerner alt andet fra skærmen af modstandernes ting. Og den targeter, hvor de er. Så den er rigtig vigtig at fyre ud også. Hvilket nogle af dem, du fyrer ud, er baseret på hvilken modstander du har.
Og vide, jeg kan ikke dem alle, men det er hvad de ikke ved. Det er vigtigt at vide. Nå. Så har vi noget offense, vi skal lige hurtigt igennem. Hvordan åbner du din modstander op med Dizzy? Så generelt er Dizzy en standard strike throw karakter, hvilket betyder, at du laver et guessing game, hvor enten laver du et angreb eller et throw. Angrebet stopper dem, tvinger dem til at blive ved med at blokke, eller throw til at punish dem for at blokke. Så der er et trick, hvor du kan delay et angreb, så der er et lille hul, der hurtigere end den hurtigste action. Så er en frame trap, hvor der er et hul i pressure, der er og hullet er mindre end deres hurtigste angreb, så de kan ikke gøre noget. For et eksempel. Og det bruger frame traps til at stoppe den modstander for mash. Og der er ikke nogen, der kan tage det her. Og throws, når de stopper den der mash. Og så kan du bruge meter til at få dem ud. Det er den standard måde at gøre det på. Du har også en anden ting, du kan gøre, hvilket er dagger. Hvis du er tæt på, er dagger plus 5. Hvilket gør, så du kan klikke en kick-knap efter til at holde den stående. Og hvis du har Ice War op, bliver det her meget stærkt. Så kan du begynde bruge din momentum. Du har fået til at bare løbe ind op hver plus hele tiden. Og det står for dit sidste special move, jeg kan vise det nu. Wings of Light. Det tager 10 sekunder for det angreb at komme ud. Men hvad der er så specielt for det er, når det er ude, kan din modstander ikke blokere skaden, der kommer. Så selvfølgelig var det så modstander til at... Hvad skal blokere? Det er ikke et rigtigt faktisk eksempel, men hvis du ser på deres liv, alt deres liv forsvinder på grund af, at de blokerede Wings of Light. Det dræner alt din meter, men det er vigtigt at få adgang til at gøre skade, men ikke kan blokke er vigtigere. Så hvordan staller man for Wings of Light? Vi gør det med Ice War for eksempel. Når du løber ind her. Det her er en meget, sådan noget, der er en måde at løbe ud af der på, men så her. Og sådan fjerner du din, får du tid på at stall på den. Du kan også gøre dine komboer. Mange af Dizzy's komboer er ret lange, hvis på større hits. Så. Her. Og nu når du rammer en modstander igen, gå den op, ja. Så, den kommer på en måde at stall for Wings, og så har du også sidste ting. På et specifikt hit, 2K, 2D, kan du sætte en fisk op. Fisken lader dig gøre, så der er rigtig mange ting, den modstander ikke regner med kommer ud. Fisken rammer ikke på deres wake-up frame, så er nødt til at gøre noget til at dække den, men hvis de stopper, hvis de respekterer det for meget, så kan du lave ting som, hvis jeg laver fisk op her, til at punish deres blok, hvis de blokker lav for eksempel. Så laver du dust. Der kommer en fisk. Eller du kan lave hop. Eller du kan hoppe hen mod den, hvilket er en rigtig stærk. Hvis jeg lige viser det op oven, det er fisk op. Lav. Eller lav. Så skal jeg gætte på, om du laver en high attack eller low attack. Hvilket er rigtig vigtigt. Og tjek den for. Din defense. Du har 2 defensive options. Der ud fra standarden. Du har et standard 21 frame backdash. Og du har din 5p, hvilket er dit 2p, hvilket er dit 5 frame option. Så det cover throws og alle andre ting. Hurtigst, når du har 6p er langsommere, men den er lidt større. Så hvis vi går ind på at gør du, hvis du rammer dit 5p, vigtigt at vide. 5p, 6p, slet svært. 5p svært komboer, ikke? Så du skal lave 5p, 6p. Og det er vigtigt, at du får lige et hit, ellers kan du confirm det. 1, 2. Så du kan ikke sige 1, 2. Så skal du sige 1, 2, 3. Du kan ikke sige 1, 1, 2. Og så wait for det. Der er rigtig mange gange, hvor det så ender med at være bedre at fisk for
dit 5k og 2k på defense. One af de nemmere at convert, og de har bedre reward. Men hvad du skal gøre det imod, er forskellige fra karakter til karakter. Du har også dit super, Gamma Ray, 12 frame reversal. Meget vigtigt at vide, hvad man dealer med. Så, hvad du gør her, klik, eller så laver kvartsikkel fremad. Halvsikkel tilbage frem, yes. Og får rigtig noget efter. Så de fleste gange vil jeg bare sige, prøv at sætte noget op i den tid, du har, efter du har ramt den. Og det er stort set basis Desi Guide. Jeg vil se, om du kan selv lede efter gameplay, for at finde ud af, hvordan det skal bruges i praksis. Men det er det. Hej.